What were you doing when we first met? You mean when I promised not to try and fuck you? Of course I want to fuck you. You already know what I'm thinking. Aww. I didn't try. You saw the goods and I strong, independent women. Jeg tror, alle har altså en individuel følelse, når de går ud fra en film, og det er det, der er meget vigtigt, at man skal respektere folks fortolkning af, hvad du har prøvet at sige. Hvad jeg håber, de kigger på, og de emner, som jeg har behandlet i filmen, det er identitet. Og identitet, såsom at livet er a human zoo, en menneskelig zoologisk have, med grænser, der skiller os fra hinanden mere, end at samle os sammen. It's mine. Radimo, ovo je naša zemlja. To je naša zemlja. Ja blev producent på filmen på ud af at grund, altså jeg blev nødt til at være nogen der skulle være der, altså er det, og du ved, det var en personlig produktion, og vi var i Serbien og i Macedonien og i Marseille i Frankrig, og jeg vidste hvad der skulle foregå, så jeg endte med at blive producent på filmen, og jeg klippede den sammen, fordi vi ikke havde flere penge. Og du ved, sådan nogle ting, ikke? Når du skal lave en første film, så er det alt en kamp, ikke? Kampen om at få den lavet. Det er lige meget, hvad det tager, hvordan det går. Altså, skuespillerinde, skribent for forfatter og instruktør, det var billigere, økonomisk bedre, lettere. Og jeg fik lavet min første film, og det var det, jeg ville. Så. Er du tilfreds? Yes, meget, meget, meget tilfreds. Jeg er imponeret over, at jeg fik det til at hænge sammen og fik det gjort, og du ved, jeg fik det gjort med så lidt hjælp, som jeg fik det gjort noget, og og så er jeg glad for, at min første film ser sådan ud. In her homeland, having the wrong last name was enough to get her kid. Hvad er det, mamma? Udfordringen for at spille Adria, det var at huske mit serbiske mand, så skulle løbe rundt og snakke fransk til mit crew, til mit team, som du ved, jeg arbejdede med, fordi det var fransk og serbisk. Så udfordringen var at huske mit serbiske sprog, løbe ind, og jeg skulle spille ind, løbe tilbage, og så derfor alt var der, og kameraet gik rigtigt, at du skulle flytte herhen, og så få, det var udfordringen i at spille Adria. Kunne du genkende hende i dig selv? Nej, altså det synes jeg ikke på det tidspunkt, altså måske for meget, meget lang tid siden, ikke? Og nu, som tiden går, og som jeg kigger mere, på et tidspunkt, da jeg spillede den, synes jeg, hun er fuldstændig modsat mig. Men nu, som tiden går forbi, så ser jeg sådan nogle ting i hende, og jeg tænker, nå da, ja, okay, det er måske også rigtigt. Der har været lidt sammenhæng med, hvorfor jeg valgte at gøre sådan, ikke? Og det er meget sjovt, det er meget introspektivt at ligesom at kigge på den senere, ikke? Maybe I'm wanted. The words are not as important to me, but I have a hope, and that's all I need. Når jeg kan lide en film, så ser jeg den 100 gange, og jeg er sikker, at der er mange af vores i jeres publikum, der, når de ser en film, ikke, har de set det sådan 50-100 gange, ikke? Og det er bare, når man den siger noget, man gerne vil. Vil høre, og den giver dig en følelse, som du har brug for at have, ikke? Og det er det, der er så fedt ved kunst, ikke? Det er det, der er så fedt ved alt kunst, mine tegninger, mine malerier, alle de ting, du ved, og min fotografi og alt, hvad der er i det, det er for at udgive en følelse til andre og snakke om dem, og få en dialog med andre mennesker, og provokere en reaktion, ikke? Og det har jeg også gjort med den her film, der er mange, der har reageret til højre og til venstre, ikke? Men det er det, jeg gerne vil have. Så hvis jeg siger, bliver du ked af det, så nej, jeg er glad for, at der er nogen, der hader den, og jeg er glad for, at der er nogen, der elsker den. Hvis de bare sådan lunke varm kunne lide den, og okay, det ikke var noget, så tror jeg ikke, at vi rigtig har ramt. Men nogen, de hader den, og nogen, de elsker den. Og det er sådan, det skal være, ikke? Og ellers så må folk jo selv gå ind og se, hvad de synes om den her den 18. kl. 21.30 i Dagmar Teatret på Copenhagen Pix. Danmarks premiere.